Axel Højlund en stor hånd. Han glædede mig så meget, og det var mig, der insisterede på, at vi skulle synge sang, for jeg har kun ét arrangement hos højskolerne i år, og så skønt dønne dynes med synge. Det vil jeg altså ikke gå glip af. Så tak, fordi I sang så skønt med. Og velkommen til i øvrigt til et forsamlingshus, som jo i sin essens handler om, at vi alle sammen skal have en samtale om et emne, vi synes er vigtigt. Og derfor håber jeg også, at I, når vi sådan lige er kommet lidt ind i det, har lyst til at dele jeres refleksioner og erfaringer og tanker om det her emne med os andre. Både ved at stille spørgsmålstegn til vores folk i panelet her, men også ved simpelthen bare at komme med jeres egne holdninger og overvejelser. Det skal handle om, hvorvidt skolen er meningsfuld eller meningsløs, når vi debatterer skole sådan i det offentlige rum. I Danmark så har vi jo tit sådan et sprog for det, der handler om, at vi skal kvalificere børnene til at få et karaktergennemsnit og et vidensniveau, som kan sende dem videre til uddannelser, hvor de på sigt sådan kan komme ind og deltage på arbejdsmarkedet og være vækstmotorer og værdiskabende medarbejdere i staten Danmark. Og det er jo sådan, kritikere vil sige, at det er sådan en instrumentalisering af folkeskolen og dens formål. Og det er det, vi sådan skal kigge lidt på, fordi hver gang vi snakker folkeskole, så skal vi også huske på, at udover at det er en væsentlig, meget, meget væsentlig institution, så er det jo også der, hvor børnene bruger rigtig, rigtig meget af deres tid. Så når vi taler om værdi og formål og vækst og fremtid og den slags ting, så er det jo vores børns hverdag, vi taler om, hvad det er for et sprog, vi møder dem med. Og det er ligesom det, vi skal gøre nogle overvejelser om her i dag. Vi har et firmandspanel her på scenen, som jeg måske lige kan starte med at præsentere fra en ende af. Rasmus Koldby Rabeck er pædagogisk konsulent i Højskolernes Hus. Han er ved at skrive en PhD om højskolepædagogik og kender både fra sit nuværende arbejde og også fra sit arbejde som højskolelærer til højskolens dannelsesidealer og til dannelsesidealer og pædagogik sådan i en lidt bredere forstand. Så har vi den politiske scene, repræsenteret ved Merete Riisager, der er folketingsmedlem for Liberal Alliance. Så har vi Anders Bondo, der er formand for Danmarks Lærerforening. Og så har vi Nomi Katz Nielsen, der er professor MSO ved Center for Ungdomsforskning. Og det er sådan de fire mennesker, som skal prøve at belyse det her emne fra forskellige sider. Og jeg tænker, vi starter med dig, Nomi, fordi du har for 3 år siden udgivet en bog, hvor du sådan satte spørgsmålstegn ved, hvorvidt der er en motivationskrise og en meningskrise i uddannelsessystemet i folkeskolen i Danmark. Og jeg tænker, om du måske kan starte med at sætte ord på de bekymringer og de observationer, I har gjort blandt unge mennesker. Hvorfor taler I om en meningskrise? Der kom noget lyd på, om der gjorde. Jo, men det taler vi om, fordi at vi gennemgående i vores forskning synes at kunne se, at der er en tendens hos rigtig, rigtig mange unge til, når jeg råber jer ud af tættet, til at uddannelse det er blevet lige med karakterer. Det er blevet lige med, hvor godt du klarer dig. At man kan sige, at selve indholdet i uddannelsen på nogen måde, hvis man skulle sætte det på spidsen, faktisk bliver tømt. Og jeg har lige været til en debat tidligere her, hvor at der var en masse elever og en masse unge, vi havde inkluderet i debatten, og stillede dem forskellige spørgsmål. Det svarede de meget, meget folkeligt på. Så fik de et spørgsmål, som var, fordi der blev ved med at dukke det her med karakterer op, så spurgte de til, jamen hvad med det med karakterer, fylder det for meget? Og det var meget symptomatisk, for det de simpelthen, der svarede de hele vejen rundt om bordet, ja, en stor rungende ja. Og jeg tror opsummerende, man kan sige, at jeg lavede et interview med en pige på et tidspunkt, som sagde, jamen i virkeligheden, så går vi jo i skole for at få en karakter. Vi går jo egentlig ikke i skole for at lære noget, selvom det burde være sådan.
Og det opsummerer det måske, og det er det, som, hvad skal vi sige, ligger i den motivationskrise og meningskrise, som vi synes at kunne registrere, det er, at vi desværre over for vores elever, jeg ved godt, politikere tænker, at de gør noget andet bredere, men over for de unge, så bliver det et meget markant signal, som går på det her med, at det at gå i skole i dag, det handler om, hvor godt du klarer dig. Og så har jeg lyst til lige at nævne, hvorfor er det så et problem? Det har jeg også lyst til at spørge dig om. Okay, ja, men du og det vil jeg sige, det er her forskellige grunde, og nu laver jeg dem sådan lige kort i rap. Der er et problem med det, det er, at vi får nogle elever og nogle unge, som har en enormt snæver læringsforståelse. Fordi det de så gør, det er at sige, at vi er interesseret i at lære det, som vi bliver målt og varet i. Alt det andet, åbne hele dagens skolearrangement, jeg hørte vi en gymnasieskole, der har lavet et super fint grundtvig, nu står vi her. I højskolerne selv, de har lavet et super fint arrangement på tværs af årgangen og Grundtvig, og der dukkede, ja, hvad skal vi sige, på en god dag, altså der dukkede en fjerdedel af eleverne op eller sådan noget, fordi der blev ikke talt fravær, og de skulle ikke op til eksamen i det. Så man får nogle elever, og det er det, vi skaber, nogle elever, som kan noget særligt, nemlig at blive gode til at gå til eksamen. Så skaber vi også det, at vi blandt de dygtige elever, og i det hele taget, altså også får skabt et problem med en præstationsudmattelse. Nogle elever, jeg har lige siddet med en kollega og arbejdet på et spørgeskema, som har været ude til deres gymnasieklasser. Og der er der rigtig mange af dem, som er skoletrætte, som svarer, at det de skal, når de forlader skolen, det er, at de skal bare ikke noget, der har med uddannelsessystemet at gøre. De er ikke engang sådan, at de svarer, jeg vil gerne på højskole, eller jeg vil gerne ud at rejse. De skal bare væk fra uddannelse. Så vi får skabt også skoleudmattelse. Så får vi også skabt skoletræthed. Vi får skabt nogle elever, fordi når man har meget vægt på karakterer, så får man jo også hele tiden, ellers fungerer det jo ikke, nogen, der får dårlige karakterer. Og dem, der får dårlige karakterer, de bliver jo hele tiden bekræftet i, at skole ikke er noget for mig. Så vi får også skabt en masse demotiverede elever. Og så var der en, der nævnte, og det har vi ikke fået øje på selv, men der var en, der nævnte i en debat, en anden debat, jeg var med i her, som sagde, at det med karakterer, kan jeg mærke, det gør noget ved vores fællesskab blandt de unge. Fordi vi bliver faktisk hinandens konkurrenter, og vi går og sammenligner os med hinanden. Det må stå for den unge regning. Men det er bare for at nævne nogle af de ting, som faktisk er udfordringer ved det. Og det, mit budskab er ikke, at vi ikke skal have karakterer, men mit budskab er, at vi har brug for et uddannelsessystem, som i højere grad kan fortælle unge, hvad er det egentlig, der er meningen. Hvad er meningen ud over, at man får et papir, når man er færdig i den anden ende, som gør det bedre, når man står på arbejdsmarkedet en skøn dag? Hvad vil vi hjemme? Man kan jo sige, at den her måde at tale om folkeskolen på, som noget, der skal kvalificere og give gode karakterer, så man kan komme videre på diverse uddannelser, det er jo den måde, vi taler om det i det offentlige rum i rigtig, rigtig høj grad. Jeg kan mærke, at det er et sprog, der også smitter af nogle gange på min egen måde at tale om det på og se det på. Men Rasmus, du har sådan det, både højskoleperspektivet og så sådan et bredere dannelsesperspektiv. Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på, altså, hvordan kunne man ellers se det? Altså, hvad er det for en meningsfuldhed, man kunne håbe på at lægge ind i folkeskolen? Jo, det er måske ikke kommet ekspert på folkeskolen, så det er detaljer, men det kan være, at Anders kan følge op med at lave en udlægning af det, jeg siger i en folkeskolekontekst. Jeg tror ikke, der er noget i vejen med, at man har fokus på, at der er børn, der skal lære noget i folkeskolen. Eller i uddannelsessystemet. Altså, det er jo ikke der, diskussionen står. For mig at se, handler det meget mere om, hvorfor vi skal lære noget, end mere end, hvad det er, vi skal lære. Og det hænger sammen med, at vi ofte får en diskussion, hvor at det der hvorfor bliver enormt snævert. Altså, det bliver til et arbejdslivs output, hele uddannelsessystemet kommer til at fokusere på. Og igen, det er ikke for at sige, at der er noget i vejen med, at uddannelsessystemet skal føre til arbejde. At man kan bestride en funktion i uddannelsessystemet. Men for mig at se, så glemmer man i det et meget bredere billede af, hvad dannelse handler om. Og for mig at se, handler dannelse først og fremmest om identitet. Hvem er jeg som menneske, som en del af det her menneskelige liv, mærkelige, mærkværdige, forunderlige liv. Det handler om identitet i forhold til at være sammen med andre mennesker, altså være identisk med andre mennesker. Hvem er det, jeg lever sammen med? Hvad er det for et samfund, jeg er en del af? Hvad er det for en kultur og tradition, jeg er en del af? Og igen, det er ikke sådan noget vidtløftigt noget, for det kræver viden. Altså, det kræver historisk viden, det kalder altså sproglig viden. Altså, det er jo ikke for at sige, at vi skal ikke lære børnene at læse. Men skal vi lære børnene at læse for at kunne bestå en PISA-test,
Eller skal vi lære børnene at læse for at kunne blive ført ind i den fælles kultur, vi har? Og der synes jeg, at fokus er blevet for snævert. Og jeg synes, at man har glemt en lang række ting, at det menneskelige liv, hvis man nu skal kalde det på det, jeg taler på den måde, indeholder en lang andre elementer af måde at være menneske sammen på end lige arbejde. Arbejde det er en del, men vi er også sammen etisk, politisk, religiøst, pædagogisk på en lang række af felter, og det glemmer vi. Æstetisk. Anders Bondo, hvilken forskel gør det i folkeskolen, om man har det ene svar på spørgsmålet om hvorfor, eller om man har det bredere svar, som Rasmus Kolby har ridset op her? Det gør en enorm forskel, men det allerværst, det er, at selvom vi så sagde, at vi har kun et fokus, og det er, at man skal gå ud af arbejdslivet bagefter, så mener jeg, at vi gør det forkert alligevel. Og det er jo det ulykkelige ved det her. Jeg er jo helt inde i beskrivelsen af, hvorfor vi holder skole. I 1993, fik vi også en folkeskolelov. Vi får mange folkeskolelov i Danmark, jo. Og den formålsparagraf, den lød sådan her. Folkeskolens opgave er i samarbejde med forældrene at fremme elevernes tilsegnelse af kundskaber, færdigheder, arbejdsmetoder og udtryksformer, der medvirker til den enkelte elevs alsidige personlige udvikling. Det er den bedste formålsparagraf, vi nogensinde har haft, efter min mening, i den danske folkeskole. Fordi de siger præcis det. Vi skal have kundskab og færdighed og arbejdsmetode og udtryksformer, altså benhård faglighed, men det skal bruges til noget. Det skal nemlig bruges til, at børnene bliver til kloge mennesker. Og det fokus er ved at forsvinde, fordi vi netop begynder at jagte lige præcis, hvad det der betyder noget i karakteren. Den her uddannelsestradition har båret Danmark utrolig langt frem. Og man misunder os det i andre lande, men vi er bare blevet så malige, at vi tror, at den kreativitet, det engagement osv., at det ligger i vores DNA, så det behøver vi ikke gøre. Så nu skal vi bare sørge for, at de lærer at læse og regne, fordi det var vi åbenbart ikke så gode til. Men det er livsfarligt, for det ligger ikke i vores DNA. Det ligger i den måde, vi har tænkt hele vores uddannelsessystem på, blandt andet på grund af ham, der hænger derovre på væggen. Og derfor er det super godt, at vi flere og flere steder får taget den debat, vi gør her i dag. Fordi ellers, så smider vi barnet ud med badevandet. Så altså, det er noget med, at man nogle gange så bliver man blind over for, at noget, man har, ja, er ikke bare noget, der er givet. Altså, da Lars Løkke, han var statsminister sidste gang, så tog han til Singapore, fordi han skulle ned og se på det der fantastiske uddannelsessystem, de havde i Singapore. Så siger departementschefen i Singapore, jamen tag dig hjem, herr Rasmussen. I har jo alt det, vi andre misunder. I har nogle kreative, innovative, selvstændige unge mennesker. Det er det, vi alle sammen jagter. Og jeg vil bare sige, at det er ikke noget, der er kommet af sig selv. Det er kommet af en lang, vigtig uddannelsestradition, som vi som sagt er ved at sætte over styr lige nu. Mariette Riiser, er du enig i den her diagnostisering, vi er i gang med? Nu er der jo mange forskellige snitflader i spil her, men en af de vigtigste kampe, jeg oplever i det pædagogiske miljø i de her år, det er kampen mellem reformpædagogikken og kundskabsskolen. Og måske nu egentlig, du står for reformpædagogikken, jeg ved ikke, om du vil købe ind på, nej. Men i hvert fald det, som jeg prøver at italesætte, det er kundskabsskolen. Det er, at du skal lære, du skal have et fagligt indhold, fagligt ballast, det skal du have for din egen skyld. Og så vil det vise sig senere, hvad du kan bruge det til. Men i første omgang, så er det altså det at lære indholdet i et fag, det er noget, man gør for sin egen skyld, ikke for samfundets skyld. Samfundet får så glæde af det senere, men det er altså for den enkelte. Men der er en debat, som foregår i medierne, som ikke altid afspejler det, der rigtig sker politisk. For eksempel har vi lige forhandlet en gymnasiereform, det handler så ikke om folkeskolen, men hvor hele debatten hele tiden handlede om adgangskrav. Og imens den her debat om adgangskrav foregik, den der er jeg selv deltaget rigtig meget i, så genforhandlede vi hele indholdet for gymnasierne, og har fået det meget mere ført tilbage til at være en kundskabsskole. Altså dannelsen i sin klassiske form er meget mere fremtrædende. Det faglige niveau bliver højere i gymnasierne. Og det har fyldt meget lidt i debatten, men det er faktisk det, der er sket. Så nogle gange så er, kan man sige, mediedebatten på en bestemt måde, som ikke altid afspejler
det politiske indhold. Og nogle gange er den politiske debat på en bestemt måde, der ikke altid afspejler virkelighedens forhold. Så er det meget ved det. Nu kommer det her jo sådan til at handle lidt om karakterer. Man kan sige, at karakter er jo sådan den meget håndgribelige måde at tale om det på. Men er karaktererne nødvendigvis problemet, eller er det den måde, vi bruger dem på, eller taler om dem på? Altså, hvilken rolle spiller karaktergivningen og adgangskrav i spørgsmålet om mening i folkeskolen? Jamen jeg tror, som jeg ser det, så er præstationer og karakterer en fuldstændig nødvendig og uundværlig del af et skolesystem. Altså det er også en institution, der sorterer og finder ud af, hvem der skal hvad. Men jeg synes, det som er problemet er, at vi går på og det er måske en samme balance, du snakker om, Anders, det er jeg ikke helt sikker på, men en balance, hvor vi er ved at sætte noget over styr. Vi er ved at lave en kultur, at skabe en kultur i skolen blandt eleverne, som er en præstationskultur, snarere end vi skaber en læringskultur. Og der skal være plads til begge dele, og det skal være de to ben, skolen står på. Men vi er bare i gang, og det er jo brandærgerligt, at de diskussioner, I har haft omkring faglighed, at så er der en politisk tvist, som kommer til at fylde det hele. Og vi står, og det tænker jeg er en politisk udfordring, og det er i hvert fald også en udfordring på institutionsniveau. Hvordan i alverden får vi skærmet eleverne mod og selv eller skolerne og institutionerne mod at præstationslogikken kommer til at fylde for meget, for det er ødelæggende for læringsdimensionen. Og det ved vi, og det vil vi lige sige, det er faktisk ikke en pædagogisk skole, jeg abonnerer på. Jeg tager egentlig, hvad det vil sige, meget empirisk fat på, hvad det er, vi kan se, der foregår i skolen. Og der griber det bare ind på en måde, som vi kan se er ødelæggende læringsmæssigt. Ja. Men det er jeg jo slet ikke enig i. Altså, jeg mener ikke, at vi har nogen præstationskultur i det danske uddannelsesvæsen overhovedet. Altså, hvis vi sammenligner, jeg ved ikke, hvem vi skulle sammenligne os med i verden, der havde mindre præstationskultur, end vi har i Danmark. Vi har ikke nogen præstationskultur i Danmark. Vi har en italesættelse. Vi har nogle voksne, der hilser en stemning op. Vi har et politik i Danmark. Vi har også et pædagogisk forskningsmiljø, som elsker at snakke om præstationskultur. Men i realiteten har vi overhovedet ikke nogen hverken karakterkultur eller præstationskultur, hvis man sammenligner os med. Jeg ved ikke, hvem man skulle sammenlignes med, der havde mindre karakter- og præstationskultur, vi har i Danmark. Så jeg mener, det er fuldstændig forkert at lyse med det. Det kører ligesom sit eget, lever sit eget liv, den her debat, og jeg synes, det er fuldstændig forkert. Men altså, jeg synes jo, at problemet med den meningsløse skole ligger et helt andet sted. Den ligger blandt andet ved det, at folkeskolen er blevet overophedet i opgaver. Altså, folkeskolen skal løse alle problemer i samfundet. Den skal integrere, den skal klare trafiklære, den skal løse miljøproblemer og alt muligt. Og det seneste med heldagsskolen, hvor skolen også skal løse en opdragelsesopgave, en underholdningsopgave, en bevægelsesopgave, en alt muligt ernæringsopgave og lektier og hvad ved jeg. Så det, at man overopheder skolens opgave, det gør, at skolen ikke kan finde sig selv. Altså, murene, de falder ligesom ud til siderne. Og skolen ved ikke længere, hvad den er, fordi der simpelthen er proppet så meget ned i. Det gør, at der er rigtig mange familier, der søger over i de frie skoler. De ved nemlig godt, hvad de er, fordi der kommer mening indenfra. Der er det, man sætter sig ned og siger, hvad er det for en skole, vi vil være? Hvad er det for et fællesskab? Hvad er det for nogle kundskaber osv.? Der får man lov til at definere det lokalt. Der er ikke den her enorme centralisme, styring af alle mulige ting, helt ned i emner og hvordan man tilrettelægger dagen osv. Så det er den overophedning, jeg ser som et meningstab, der er meget mere, der er den allermest alvorlige udfordring for folkeskolen. Anders Bondo, det her præstationspres, som Noomi Katz-Nielsen, hun sætter fingeren på, og som Rikke Riisager så siger, det er en skrøne, som kører rundt i debat Danmark. Hvor står du henne på det? Jamen altså, en række af de beskrivelser, Noomi gav i starten, dem kan vi fuldstændig genkende til. Altså, man er interesseret i at lære det, man ved, har indflydelse på ens karakterer, og man er meget lidt interesseret i ret meget andet. Og det er et problem, fordi vi får indsnævret tingene. Og det er også det, vi ser med den her betydning, som de nationale test har fået. Altså, man har lavet en folkeskolereform, som skal måles. Altså, den er en succes, hvis mindst 80% af eleverne klarer sig godt i de nationale test i læsning og regning. Læsning og regning. Det er godt nok snævert at måle den danske folkeskole på de ting. Men det er der nogle gode ting at kunne. Det skal man da. Men jeg vil bare sige,
når jeg var matematiklærer, så var jeg ambitiøs på mine elevers vegne. Jeg havde kæmpe store forventninger til dem. Jeg forlangte af dem. Jeg insisterede på, at de deltog aktivt i undervisningen osv. Det behøver jeg altså ikke et eller andet karaktersystem til at slå dem oven i hovedet med. Og jeg behøver overhovedet ikke nogen nationale test. Jeg tror, den motivation, jeg kunne give dem ved at være den dygtige, engagerede, begejstrede lærer, det betød langt mere. Og det er jo det, vi skal bygge vores motivation af de unge mennesker på, og ikke en eller anden trussel om, at du får en dårlig karakter, eller du ligger under gennemsnittet. Man bliver testet i anden klasse nu, og man får at vide, at man ligger over eller under middel. Det er bindegalt. Halvdelen ligger under middel, skulle jeg helst sige. Det er jo typisk. Nu står vi jo her i højskolernes telt. Kan I lige få en håndsoprækning, hvor mange herinde har været på højskole? Det var en flok. Okay. Må I se, hvor mange herinde har ikke været på højskole? Okay, så størstedelen herinde har trods alt været på højskole. Rasmus, højskolerne, de adskiller sig jo fra mange andre dele af uddannelsessystemet ved, at der ikke er noget, du kvalificerer dig ikke til noget sådan målrettet ved at gå på højskole. Du får ikke et diplom, som du kan vise frem, og som er adgangsgivende. Hvordan motiverer man så i en højskolepædagogisk tankegang folk til at for det første betale for undervisningen, og for det andet at deltage i den? Ja, det er et godt spørgsmål. For det første, så tror jeg slet ikke, at man i højskolerne taler særlig meget om motivation. Og det kan vi så vende tilbage til, hvad det så er der i stedet for. Men det er jo interessant, at du har de her unge mennesker, der kommer på højskole, så deltager de i undervisningen, og de falder ikke fra. De dropper ikke ud. De bliver der. Vi kan gøre fuldstændig vanvittigt åndssvage ting, og de bliver der. De er der næste morgen, næsten. Ellers så har vi et begreb om vækkelse i højskolerne, det kan også forstås bogstaveligt, og så er vi sådan set. Det handler jo om, at det er noget andet, der er på spil. Man kan gøre nogle andre ting, og der tror jeg, altså man kan selvfølgelig sætte diskussionen om karakterer, den er vi jo fri for i højskolerne. Jeg tror ikke, det er så meget det handler om. Jeg tror i langt højere grad, det handler om, at den ekstreme frihed, den enkelte skole og den enkelte lærer har i højskolen. Det er jo sådan, at nu læste Anders en folkeskolens formålsparagraf op. Og i højskoleverdenen, der hedder det jo, at hovedsigtet med højskolerne, det er livsoplysning, folkelig oplysning og demokratisk dannelse, og det skal ske gennem undervisning og samvær. Punktum. Ikke mere. Ingen uddybelse, ingen forklaring, ingenting. Jeg tror, det er den korteste lov, der findes. Men der er forskellen jo, at man har gjort det stik modsatte med folkeskolereformen. Man har en formålsparagraf, som stadig eksisterer, samtidig med, har man lavet et formål for reformen. De to ting, i min optik og min analyse, har intet med hinanden at gøre. Så laver man en hel masse delelementer under, som man skal leve op til, de her læringsmål. Jeg så en forsker, som havde talt op, hvor mange af de her mål, der er. Der nu er der lige en diskussion mellem forskerne og ministeriet på den anden side, og de kan ikke blive enige om, at det ligger et sted mellem 1000 og 3000. 4000. Ja, okay, der er nogen, der er oppe på 4000. Still counting. Men det siger jo noget om, hvis den enkelte lærer skal have det der, og jeg ved godt, det når man bryder det op på alle klasseniveauer i alle fag og ting, men hvis man som skole skal forholde sig til det, og så samtidig forholde sig til, at der var faktisk også et formål et sted, så har den lærer i min optik ikke meget frihed tilbage. Og der kan man sige, jeg tror ikke på, at resten af uddannelsessystemet skal have den samme frihed som højskolerne. Højskolerne er noget andet. Formålet er i virkeligheden langt hen ad vejen det samme. Og hvor vi har den andre metoden. Og så skal det være. Men jeg tror, det der med den frihed, der for mig at se, at det er en dobbelt benlås, de der lærer, de er blevet lagt i. Og jeg tror, jeg var nede over en anden diskussion her tidligere. Altså, hvorfor taler vi i en dansk kontekst om læringsmålstyring? Altså, det der styringsbegreb har man ikke andre steder. Det er en stort set ikke en debat, der findes. I øvrigt så indrømmer ministeriet nu jo selv, at der findes egentlig ikke rigtig noget, hverken teoretisk eller videnskabeligt begrundelse for, hvorfor det er det noget, man har opfundet ind i ministeriet, selvom de i tre år har sagt evidens, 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 evidens. Så der er ikke det, frem for at have det som noget, læreren tager med ind i klasselokalet og derfra tilrettelægger sit pædagogiske praksis,
så er det blevet det stik modsatte. Og der må man bare sige, hvis der er noget, der er tilfældet i den pædagogiske praksis i højskolen, så er det, man har sådan et begreb, der ligger helt herude, der hedder livsoplysning. Og man ved dårligt selv, hvad det betyder. Og så skal du have en pædagogisk praksis i hverdagen til at fungere. Og ind i det der kæmpe spændingsfelt, står du som lærer med din undervisning. Og det skal jeg sige, at da jeg selv startede som højskolelærer, det eneste jeg ligesom fik, det var, altså fra min forstander, det var nøgler til skolen. Og så fik jeg at vide, at jeg skulle undervise i det, som jeg selv synes var vigtigt. Ja. Jeg kan høre, at vi har været inde på den samme skole. Ja. Jeg synes nok, jeg havde set dig før. Okay, så fik vi sådan etableret jer, Merete. Jeg er sikker på, at du skal nok få ordet igen, men jeg vil jo også gerne have gang i jer, fordi I sidder jo med jeres forskellige erfaringer. I har gået i folkeskole, I har været del af undervisningssystemet på forskellige tidspunkter, og har derigennem også forskellige erfaringer. Jeg vil godt lige have, hvis I sådan lige tager 2 minutter, bare lige for at få snakketøjet i gang, til altså, og sådan udveksle lidt hen over bordene. Altså, det her med mening i skolen, altså er meningen ved at forsvinde, er fokus for snævert, er det her hvorfor blevet for lille, som Rasmus Kolby siger, eller er vi tværtimod bare i gang med en naturlig udvikling, der handler om, at vi konkurrerer med en hel masse lande ude i verden, og vi skal altså have et vist niveau, og vi har et meget specialiseret arbejdsmarked, så hvis vi ligesom skal kunne blive ved med at opretholde det samfund med alt, hvad der ligger i det af værdier, jamen så bliver vi nødt til at måle mere og have mere styr på, at der er nogle formål og nogle målbare ting, vi når frem til. Det vil jeg altså gerne lige have til at sådan lige vende over bordene eller ved siden af hinanden. Altså, er der en større mening med det hele i folkeskolen? Ja, det er et stort spørgsmål. Tidspunkt at sige, nej, nej. Man kan ikke måle det, vi laver. Vi er verdens bedste. Vi vil ikke argumentere for det. Det er vi bare. Og der mener jeg bare, at hvis man er så dygtig og så fantastisk, men ikke lige vil svare på hvorfor, så har det altså en indflydelse på den anseelse, man får ude i befolkningen. Og der taler jeg altså ikke kun om hos politikerne,
der taler skatteborgere, der taler forældre, der taler erhvervsliv. Man skal være parat til at kunne argumentere for, hvorfor. Og der mener jeg ikke, man kan sige, at dannelse ikke kan måles, at samarbejdskultur ikke kan måles. Så kan man diskutere, skal man det? Nej. Men hvis nu hele samfundet efterspørger en eller anden måling, altså, så kan man ikke bare komme og sige, jamen, jeg vil ikke måles, jeg er bedre end det. Altså, alle, der sidder på en eller anden arbejdsplads, der er alt muligt andet end skolen, de oplever vel det samme. De skal konstant og hele tiden argumentere for det ene, og det andet, og det tredje. Og så kan man sige, det synes jeg er dårligt. Ja, men vi gør det jo alligevel, ikke? Altså. Ja, nu er jeg rigtig glad for, at du gør det igen. For sidste gang havde jeg ikke mulighed for at svare dig, fordi det var ikke mig, der var på scenen der. Jeg synes simpelthen, du tager fejl. Vi står lige her op og snakker om, at på et tidspunkt så opdagede vi, at de danske elever, de læste ikke godt nok. Uden der kom en eneste lovændring, uden der kom en eneste bekendtgørelse, så tog de danske skoler fat, der blev uddannet læsevejledere, man sørgede for, at de lærere, der underviste i læsning, faktisk var uddannet til at gøre det osv. Vi løftede læseniveauet ganske markant i løbet af ganske få år. De læser stadigvæk for dårligt, når de går ud af skolen. Det tog vi fat i som profession og siger, at vi må gøre noget ved det her. Så samlede vi alt viden, der var til rådighed. Forskere, læsekonsulenter osv. så siger, hvad skal vi gøre? Og de siger så, det her faglige læsning. Vi skal have læsning i alle fag. Vi var i gang med systematisk at rulle det ud. Men vi betalte ordentligt købet af vores egen kontingentkroner. Så jeg synes, vi har gjort det. Jeg er også enig i, at vi skal også kunne forsvare det faglige niveau. Jeg rullede et stort forslag ud for Lars Løkke i stedet for de nationale test, man kunne putte i stedet for, som ikke har den skadelige virkning, som testene har. Så jeg er helt enig. Vi kan ikke bare læne os tilbage og sige, nej, det vil vi ikke. Vi må ikke i dagsordenen. Marie-Lise er kort. Ja. Jeg tror, at det du adresserer, det er, at der er mange forældre, som oplever, at der ikke bliver stillet høje nok krav til lærerne. De møder nogle gange rigtig dygtige lærere, men de møder også nogle gange det modsatte. Og der, hvor frustrationen nogle gange opstår, det er, når de dårlige lærere fortsætter med deres virke. Fordi det at være lærer er sindssygt betroet erhverv. Altså, hvis man har tysk undervisning det første år, hvor elever skal have tysk, så ligger man hele fundamentet for tyskundervisning, og hvis man ligesom misser det, så kan det ikke laves om. Altså, så er fundamentet ikke blevet lagt, og det bliver så et problem for de børn i al evighed. Ikke? Det er så vigtigt. Men der, hvor jeg tror, hvor noget af løsningen ligger, det ligger jo også i en decentralisering, at man ude lokalt kan stille de krav til lærerne. Altså igen, tillader mig at sige, de frie skoler, der er der jo altså en ledelsesopgave, som er anderledes, hvor man stiller nogle krav til lærerne, som faktisk også giver et bedre arbejdsmiljø mange steder. Derfor er der mange folkeskolelærer, der søger over i de frie skoler. Men man skal kunne fyre en dårlig lærer. Det er faktisk rigtig vigtigt, også for det kollegiale sammenhold, at man ikke fortsætter med at have et betroet stilling, hvis man ikke løser sin opgave. Så det er i orden, at der bliver stillet krav både til lærer og til skolen som sådan. Du markerede også hernede. Og jeg fik simpelthen ikke fat i, hvad du hed. Hej Jens, jeg snakkede før. Jeg kan godt lige anholde jeg har ikke så meget forstand på, hvordan hele diskussionen kom i gang. Jeg hedder Mia Hesselberg, og jeg kommer fra Lilleskolernes Sammenslutning, bestyrelsen. Så jeg lige sat på plads der. Men jeg vil godt anholde om den forståelse, som du lægger ind med, at vi forældre, jeg er også selv forældre, det er min adgang til lilleskolen, at vi forældre, vi bliver jo også målt på vores arbejdsplads. Og vores børn har en barndom, som er en barndom, og vi forældre er voksne, og vi lever et helt andet liv. Og jeg tror, vi skal værne rigtig meget om, at det vi taler om, det er noget, der hedder barndom. Og de skal ikke udsættes for de samme ting, som jeg andre skal udsættes for de skal værnes om i et trygt rum, og i et frihedsrum også. Og derfor skal de også have verdens bedste lærer. Så det vil jeg også give dig ret i. Ja. Men vi skal passe på den samtale, som hedder, at det, hvis vi forældre vi bliver målt på vores arbejdsplads, så skal vi sørge for også at måle vores børn. Nej, børnene de skal have frihed til at lære og ro til tryghed. For det er nemlig børn, vi taler om, og de bruger jo altså meget tid i de her skoler. Og heroppe foran sidder der nogle unge mennesker, som har været i skole for lidt kortere tid siden end mig. Og jeg fik lige fanget, at denne unge mand, du har gået på Steiner skole, og derfor har du ikke fået karakterer igennem din skole, din grundskole. Kan du ikke lige sådan, altså hvordan holder man sig så motiveret? Hvordan sørger man for, at man bliver dygtig nok, når man ikke får at vide, hvor dygtig man er?
Jamen det gør man igennem rigtig gode lærere, rigtig engagerede lærere, og det er jo i princippet det, der er det vigtigste, synes jeg. Altså alle mine lærere brændte virkelig for det, de gjorde, og det synes, de brugte ikke meget energi på at lytte til os. Men jeg vil altså også sige, at det ikke var alle, der fik lige meget ud af det. Det kommer også meget ind på eleverne. Så jeg vil ikke sige, at det er det bedste, der findes, men jeg synes heller ikke, altså karakterer er vel aldrig nødvendige, bare man hører, om man er god eller dårlig, og vi fik udtalelser, som både var faglige, og om hvordan vi klarede os socialt, om hvordan vi var som mennesker, og hvor meget vi udviklede os. Så jeg synes også, vi fik karakterer bare på en mere humanistisk måde. Tak. Rasmus, det her med, at om man får karakterer eller udtalelser, som man på en eller anden måde sådan kan så manøvrere efter, altså hvilken forskel tror du, det gør i forhold til, hvad man kan lære, og hvordan man som elev går ind i den der læringssituation? Jeg ved ikke, om det siger noget omkring, hvad man kan lære, eller hvor meget man kan lære. Jeg vil ikke gøre mig til modstander af karakterer i skolesystemet og uddannelsessystemet som sådan. Jeg tror, det kan være meget fornuftigt. Også at have en form for forståelse for, hvor vi er på vej hen. Men man kan diskutere, synes jeg først og fremmest, hvad man bruger de karakterer til. Altså det igen, er det vigtige med de karakterer, der bliver givet i folkeskolen, at de er til gavn for det, der foregår i folkeskolen? Eller er formålet med karaktererne i folkeskolen, at de skal bruges i forhold til, hvad vi skal bagefter? Og er formålet med karakteren i gymnasiet, hvad vi skal bagefter, osv. osv. Eller kan de bruges til at sige noget om, hvor godt gør vi arbejdet nu og her? Og der hørte jeg egentlig, jeg ved ikke om det er en rigtig tanke, sige på et tidspunkt, at der er ikke noget i vejen med karakter. Problemet er, at det er tal. Fordi hvad kan man med tal? Du kan regne gennemsnit ud. Og det vigtige ved karakteren bliver ikke, om du har fået 7 eller 10 eller 12 i gennemsnit, eller i karakter, men at du har fået gennemsnit, så hvis man bruger bogstaver, så er det meget svært at være gennemsnit ud. Jeg ved ikke, om det er muligt. Der er masser, der markerer. Jeg sender mikrofonen herover. Sune Lose fra Fremtidens Helte. Jeg vil gerne først anholde, at der er nogen, der antyder, at der er mange måske dårlige lærere. Det tror jeg ikke, der er. Jeg tror bare, at det er meget svært at være lærer, uden i øvrigt selv at være det. Så jeg tror ikke, det er der fejl er. Jeg tror, vi mangler at tale om, at der er mange forældre, som bliver rigtig stolte, som Rasmus siger, når deres børn får 10. Og vi har svært ved at styre vores begejstring. Og hvis de får 3 eller 2, så siger vi, at det er vores søn. Der gør vi fejl. Vi får ikke talt om, hvad der sker derhjemme, fordi det er virkelig forældrene, der skaber et pres, der gør, at deres børn bliver stresset og er så fokuseret på det. Og det tror jeg er meget, meget vigtigt, at vi finder ud af, at selvom man gør sådan det over skolen, og det giver mening, hvordan kan man så sørge for, at i hjemmet, der er det bare en tryg base. Men jeg tror også, at der er meget politisk i det, og jeg synes, det kunne være spændende at høre Rasmus og Nomi om, hvis nu I havde 100 milliarder og var politikere, hvad synes I så, vi skulle gøre for at komme væk fra den her mekanisme, som I talesætter? For jeg synes, de siger, at det virker meget rigtigt, men hvad mener I, man burde gøre? Jamen, det ved jeg ikke, hvad sådan lige klart har kan sige. Men jeg kan sige så meget som, at det bliver meget, når vi diskuterer sådan her, for eller imod. Vi har lige afsluttet en undersøgelse i Center for Ungdomsforskning, hvor vi har arbejdet med, hvad er det, der motiverer eleverne for læring. Og det, den peger på, det er, at hvis man hører eleverne, så er der faktisk en række forskellige ting, der skal være til stede, eller som er med til at give det her engagement. Og det er på den ene side faktisk præstationer, altså det er, det, og det kan være drenge, man taler til igennem også, at der er konkurrence, og man kan se, at man skal kæmpe for at nå noget og kan vise det. Så er det relationerne, der er med til at give lyst til at være, altså både relationen til læreren, men jo også relationen til ens kammerater, det at man føler et ejerskab over det, man er i, det giver en motivation og en lyst til at lære. Så giver det en lyst til at lære noget, at man oplever, at man flytter sig. Og det er der, hvor karakteren også kan spille. Altså det med, at man oplever, at man fagligt kan se, Gud, jeg kan noget nu, jeg ikke kunne før. Og så den sidste ting, som er, at man har en nysgerrighed på viden. Og der har jeg lyst til at sige, den sidste ting med nysgerrighed på viden og viden, der ser vi i øjeblikket, at der sker altså også noget, hvor vi også skal op på duberne i lærerværelset og i klasseværelserne og måske også politisk, i forhold til, at viden i dag går til i højere grad at blive noget, som de unge forventer, de kan bruge her og nu. De forlanger, at deres lærere kan sige, hvordan skal jeg kunne bruge denne her viden til noget? De skal kunne se en mening her og nu. Og det er en udfordring for rigtig meget viden, som har sin legitimitet i 1000 års historie.
Fordi ja. Det er ikke altid, man kan se, at man kan bruge dem. Mariette? Ja. Jeg synes jo, at hele den her curling-pædagogik er enormt skadelig. Fordi det, der sker, når vi hele tiden vil fjerne udfordringer for vores børn og unge, det er, at de lærer ikke at håndtere udfordringer. Og derfor får vi nogle gange nogle unge, som når de så senere møder barrierer og udfordringer, så bliver de meget angste. Vi får unge mennesker, som kommer ud til mester ud på erhvervsskolerne og får et kæmpe chok over lige pludselig, så skal man møde til tiden, og så skal man præstere, og så kan man ikke. Eller de kommer videre ud i uddannelsessystemet, og når de endelig rammer arbejdsmarkedet, hvor jeg har siddet og ansat rigtig mange unge mennesker, så får de et kæmpe granatschok. Og derfor synes jeg, at vi gør dem en enorm bjørnetjeneste ved at fjerne alle de her barrierer. Vi skal hellere lære dem at håndtere udfordringer. Og det kan man gøre på mange måder, og jeg synes sagtens, man kan arbejde med den måde, vi har karakterer, og den måde, vi giver børn feedback. For eksempel kan man lade sig inspirere af nogle lande, som ikke kun måler, kan man sige, den faglige præstation, men som også giver et karakter for, hvad for en elev, der har bevæget sig mest fagligt, hvad for en elev, der har taget en chance, eller den elev, der måske har været meget flittig. Så man altså... Og derfor kan man give en anerkendelse på flere forskellige niveauer. Kigger på lidt andre parametre end de her tal, som man kan gange op Fordi det er altså at svigte de unge mennesker. Der er flere kommentarer hernede, du har markeret. Ja, jeg hedder Tina. Nu er jeg jo mor. Det er sikkert mange derinde, der er. Men jeg er også mor til en 19-årig datter, som det var apropos det med præstationssamfundet og den påstand om, det ikke findes. At det gør det. Hun gik på det fri. Der havde de som princip, de ikke fik karakterer før til sidst. Der var ikke noget, der betød mere, end at prøve at luske ud af lærerne, hvad de karakterer egentlig var. Fordi det var bare vigtigt i sidste ende. Hun var ved at køre sig selv fuldstændig i smadret over og få så høje karakterer som muligt, fordi hun ikke anede, hvad hun ville med sit liv, men hun vidste, jo høje karakterer jeg får, jo flere muligheder får jeg. Heldigvis så overlevede hun, fik sin eksamen, det er fint. Hun tog til Australien, og der gemte hun sig for alle de debatter om, hvad der skal til for, at en ung er succesrig i dag. Der er i den grad et præstationsområde. Men jeg tænker, vi diskuterer skolernes rolle i børns uddannelse, som om, at skolerne står for sig selv på en ø, og at det er det, der foregår i skolerne, der afgør, hvor godt de her børn bliver uddannet. Og det tror jeg ikke passer. Jeg tror, at børn i høj grad orienterer sig ude i samfundet og får signaler derfra om, hvad er det, man sætter pris på, hvornår er man succes, hvornår man er god nok osv. Jeg tror rigtig meget i samfundet signalerer, at det der med fakta, det er vigtigt, at du kan lade som om. Jeg tror, vi skal nærme os et spørgsmål nu. Det er vigtigt, at du kan få det til at synes som en succes. Det er ikke vigtigt, om du kan stave eller ej. Jeg tænker bare, forholder I jer til, at det ikke bare er en petriskål inde i skolen, hvad der foregår. Det er jo godt, man ser jo godt, hvad der er udenom. Hvor jeg ikke synes, man lægger specielt meget vægt på faglighed, nødvendigvis. Altså, man kan jo afvise empiriske undersøgelser, rask væk og sige, men det tror jeg ikke på. Det er fint nok. Ja. Må jeg lige svare med? Jeg siger ikke, at angsten ikke findes. Angsten findes. Jeg siger, at vi ikke har nogen præstationskultur. Fordi at det simpelthen, altså karakterer og præstationer er i det danske uddannelsessystem ikke en integreret del af specielt, altså af grundskolen, set i forhold til resten af verden. Der har vi ikke nogen særlig stor integration af karakterer og præstationer. Vi taler meget om det, men det fylder ikke ret meget. Når det så endelig rammer, når det pludselig bliver vigtigt, bum, så er det angsten opstår. Og det er derfor, jeg siger, at jeg synes, vi gør børnene en bjørnetjeneste ved hele tiden at udskyde, i stedet for at lære dem at håndtere det med at skulle rykke sig og blive dygtigere. Anders Bondo, kort kommentar. Jamen, jeg synes nu, at det er meget forholdet ud i karakterer. Jeg tror sagtens, vi kunne undvære karakterer. Men vi fjerner os fra den indledende diskussion om, hvorfor holder vi overhovedet skolen? Og når jeg kom ind på karakteren, så er det fordi, jeg synes, den her målekultur er med til at fjerne fokus fra det vigtige i det, vi holder skolen. Og det synes jeg, vi skal prøve at holde lidt fast i. Altså, jeg er meget enig i den der beskrivelse, at de med kundskaberne, der skal gøre de unge mennesker til kloge mennesker. Og det har vi ikke fokus på i dag, for det, de skal have kundskaben for, det er for, at de skal kunne klare sig godt i den næste test. Og så er det sådan set, at de ikke bliver glemt de kundskaber bagefter. Og det er her, jeg synes, den egentlige udfordring i skolen ligger. Der er en kommentar hernede, vi sender lige mikrofonen ned.
Jeg er ganske kort. Jeg hedder Lis Bøller, og jeg har faktisk været med til at lave nogle af de nationale test i læsning. Så bare for at sige, nationale test i læsning kan ikke bruges til at vurdere, om skolereformen duer eller ikke duer. De duer til at måle læsning. Så lad dem lige det, og lad dem noget andet være noget andet. Jeg kunne godt tænke mig, at I kunne komme tilbage til noget af udgangspunktet. Anders, du lige fandt på det nu. Vi er ved at få, vi får afskaffet afgangsprøverne nu. Vi får eksamen i folkeskolen. Vi har lige fået et totalt forekom på de tekniske skoler. Nu skal vi også til at karakterere til gymnasiet. Nu får vi eksamen i folkeskolen. Jeg synes, det er dybt spændende. Jeg vil godt tænke mig at høre jeres kommentarer til det. Ja, værsgo, Rasmus. Ja, jeg vil lige prøve at binde lidt sammen med nogle af de ting, der er blevet sagt. Fordi Sune spurgte før, hvad ville jeg bruge 100 milliarder til, hvis jeg fik dem? Og så vil jeg bruge dem til flere lærermøder. Flere lærermøder, og de lærermøder, de skal gå til at diskutere, hvorfor holder vi skole. Ikke til at diskutere alle mulige andre praktikaliteter, men til at lærerne har tid til pædagogiske dybde diskussioner omkring, hvorfor holder vi skole, hvad gør vi, hvad vil vi med det, hvad gør du, hvad gør jeg, pædagogiske diskussioner. Og det kan godt være, at lærerne synes, at det er træls om flere møder. Det må de så lære. Fordi så vil lærerne selv kunne svare på, det du startede med at sige, at det der, hvorfor kan I ikke svare på det, og når I ikke kan svare på det, så kommer I at blive dokumenteret. Og så bliver I dokumenteret på Finansministeriets præmisser. Og det er jo, lige nu er det sådan, at nu har det jo hverken tid til at holde møder eller forberedelse eller noget som helst. Så jeg vil bruge 100 milliarder til at holde lærermøder for. Og så får vi den der diskussion også omkring, hvad det er, vi holder skole for. Det tror jeg er ekstremt vigtigt, fordi hvis du ikke som lærer kan svare på det spørgsmål, hvorfor holder jeg skole? Hvad vil jeg pædagogisk? Hvad vil jeg overhovedet med det her? Hvad er det for et menneskesyn, der ligger bag osv.? Så kan jeg jo heller ikke gå ind og udføre en didaktik i praksis. Fordi hvad skal jeg så binde den op på? Så bliver det bare... Hvis jeg skal gøre det, så bliver man bare også nødt til at frisætte folkeskolen. Det er lige præcis. Fordi hvis du har 3.000 mål, du skal forholde dig til, og hvis du har en folkeskolereform, hvor du skal putte alt muligt ind i skolen, og det i øvrigt skal måles på matematik og dansk, og det overhovedet ikke hænger sammen, jamen, hvordan skal man så kan man godt sidde og diskutere, hvad man vil med skolen, men man er på det, man har fødder. Ja, men jeg synes jo også noget af det, der er interessant ved den her diskussion, og som flere af jer også har været inde på, og du har også været inde på, Merete, det er jo også det her med, at vi kan jo ikke se folkeskolen som sådan et lukket rum. Folkeskolen er i virkeligheden sådan en marketerning eller smeltedilen af vores alle mulige forskellige værdier og idiosynkrasier og måder at tale om tingene og forældres forestillinger om, hvad poster man på Facebook og hvornår er man stolt af sit barn og alle de der ting. Og det er jo egentlig for så vidt dejligt at konstatere det, fordi så betyder det, at det er os, der har ansvaret for, hvordan vi taler om det her. Og det her ikke kun handler om, hvordan lærerne skal skrue deres arbejdsdag sammen, når de står med det fulde ansvar for, at børnene bliver til hele mennesker, men at det her præstationsblik og karakterblik og nyttelogiske blik, at det ikke kun er skolens ansvar, men at det er vores ansvar som forældre også, ikke? Altså det perspektiv kan vi vel også godt med fairness tage ind i den her debat. Jo, men problemet er bare, at du kan godt være, du har ret i, at skolen, og det tæller ikke folkeskolen generelt, det gælder også højskolen eller hvilken som helst anden skole, er en magiterning af den kultur og traditioner, vi har af samfundet som sådan. Men skolen er ikke samfundet. Skolen er noget andet, og bør nødvendigvis fungere på nogle andre præmisser, end resten af samfundet gør. For ellers så er det ikke en skole. Så er det noget andet. Og hvis ikke vi forstår det, hvis vi forventer, at skolen opfører sig fuldstændig ligesom alle mulige andre institutioner, at vi siger, at vi vil have måling af lærernes præstationer og elevens præstation på samme måde, som vi tester holdbarhed af ord, fordi så har vi et tal på det. Så kan vi lige så godt opgive. Ja, men at vi netop skal være opmærksom på, at der ligesom er en afsmittende effekt fra det ene til det andet, og hvis vi ikke vil have det, så skal vi jo ligesom på en eller anden måde sige, at vi ikke vil have det. Jo, altså, at det der målingssamfund, ikke? Jo. Det problemet er lige nu, at vi indfører det, men vi tør ikke sige, at det er det, vi gør. Bondo? Jamen, det jeg synes, er et af problemerne, det er, at vi har nogle dovne politikere. Altså, de gider ikke gå ned og tage den grundlæggende diskussion om, hvad er det, vi vil med skolen. Yes. Og så tænker de, nej, det er meget nemmere at lave en test mere, eller lave endnu et mål, og så når vi op på 4.000 mål. Altså, den måde, vi tænker skole på lige i øjeblikket, har man jo gjort i en række andre lande. Det går som en bølge hen over hele verden. Men i forskerkreds kalder man det The German General Education Reform Movement. Men i hvert fald...
og man kan se alle de lande, der er gået den vej, det går helvede til. Og vi kører bare videre ud, men det er meget nemmere, i stedet for at tage den grundlæggende diskussion, hvordan løser vi det? Og så, der er masser af problemer og udfordringer i folkeskolen. Vi skal have de 15% til at læse bedre, men så lad os da sætte os sammen og sige, hvordan gør vi det? I stedet for bare at måle, ja, videre. Nomi? Jeg vil sige, jeg synes, vi mangler en faktor her, og jeg tror ikke, det hele er løst ved, at lærerne får mere tid til at sidde og diskutere med hinanden alene. Fordi vi mangler, vores samfund flytter jo også ind på skolerne i kraft af de elever, der flytter ind på de skolerne. Og eleverne flytter sig også i dag, og eleverne flytter sig også på den måde, at de korresponderer og går anderledes i kontakt med den viden, de skal tage imod. Og der er bare det i øjeblikket, at de unges verden ændrer sig kolossalt med alt, hvad der sker på de sociale medier, med alt, hvad der sker med den eksplosion af viden, som vi jo alle sammen er udsat for. Og det er alt sammen med til at gøre, at vi får nogle elever ind i dag i skolerne i stigende omfang, som vil udfordre den måde, vi tænker læring og undervisning på i dag, på en måde, som jeg tror, vi ikke har fat på endnu. Og jeg tror, når man skal ud og tage den diskussion om, hvad mening er, og jeg synes, der blæser nye vinde, var det ved at sige, også i forhold til at tage den. Jeg tror, når vi skal have den diskussion om mening, at det er kolossalt vigtigt, at vi tager elevernes blik med ind i den diskussion. Fordi der sker det, at vi ser unge, som en pige er interviewet her for en uge siden, som er blevet YouTuber, og som kan se, at hun kan skabe sig kompetencer og et lærings- og udviklingsforløb. Det kan hun gøre meget bedre for sig selv uden for uddannelsessystemet, så hun er lige droppet ud af 2.G, fordi hun kan se den viden, hun vil have, der kan hun få i form af nogle målrettede kurser osv. Vi kommer hen imod et sted, hvor uddannelsessystemet i stigende grad bliver en stor, hvad det vil sige, pølsefabrik, der kører ved siden af, og så bliver det nogle andre steder, at eleverne søger mening. Så det er en fuldstændig afgørende faktor, at vi ikke kun får tænkt kundskaber i klassisk forstand, men at vi er opmærksom på, at det, der hedder kundskaber og viden i dag, det er i kolossal bevægelse. Det store hvorfor. Marita Lisa, det er jo ikke, det er jo ikke enig i. Jeg mener faktisk lige modsat, at fordi at børn og unge er i en verden, der er i enorm forandring, så var det jo også for 100 år siden, der var børn og unge også i en verden, der var i enorm forandring, så skal skolen være orkanens øje. Altså, der skal være ro. Og det, der er et problem, det er jo, at hele den pædagogiske verden vil proppe ting ind i skolen og siger, fagligheden er i forandring. Nej, nu er fagligheden ikke i forandring. Altså, når du ser på nogen, altså, du ser på historien, når du ser på matematikken, når du ser på geografien, så har kernen i fagligheden faktisk ikke ændret sig så fantastisk meget de sidste 50 eller 100 år. Så det, der er vigtigt, altså det, der er vigtigt faktisk, det er at få skabt ro. I stedet for at sige, du siger også det her med, at skolen skal ikke være hele samfundet. Det synes jeg faktisk er at sige det meget godt. Skolen skal holde skole, og den skal skabe ro omkring eleverne, så de kan gå ud i verden og håndtere kaos. Så i stedet for at putte kaos ind i skolen, så skal skolen skabe ro om eleverne. Nomi? Jeg tror simpelthen, at der kunne vi kigge på et spøjs måde, fordi jeg tror, at jeg tænker, at hvis børnene og de unge skal lære det, de skal bruge efterfølgende, så har de brug for at lære det i skolen på nogle måder. Og jeg er ikke fortaler for, at vi skal fjerne klassisk faglighed på alle mulige områder, og viden ikke er kolossalt centralt. Men viden er i bevægelse, og det bliver skolen nødt til at adressere og forholde sig til. Men fordi så tager vi simpelthen både elevernes motivation og engagement, men vi taber også det at give dem de kompetencer, de har brug for, når de står på den anden side. Jeg er bare helt vildt på mig. Altså når jeg sidder ude på arbejde, når jeg sidder ude på arbejdspladserne og får unge ind, så det største problem med dem, det er altså ikke, at de ikke kan finde rundt på internettet. Det største problem er, at de ikke kan deres verber, og de kan ikke sætte kommaer. Mm. Altså, og de mangler basal viden. Det er det største problem. Anders Bondo, jeg skal lige høre. Ja, du skal lige ind her. Jamen, jeg ved ikke helt, hvor jeg står. Jo, jeg står midt imellem. Jeg står lige midt. Men sagen er jo, Bertel Haarder, han udtrykte på en konference, vi havde for nogle år siden om fremtidens skole, hvor Bertel, han siger, jeg håber sandelig også, at eleverne i folkeskolen fremover møder en rigtig dygtig, begejstret billedkunstlærer, der kan åbne kunstens verden for de her børn, så de får det fantastiske gave her i livet, som kunsten er. Og jeg synes, han rammer et eller andet, som er fantastisk vigtigt, og det skal vi bare blive ved med at huske på. Og så når vi snakker folkeskolens opgave, så tror jeg også, vi skal sige, at vi skal ikke klare hele dannelsesopgaven, men vi har en del af den.
Og den del af dannelsesopgaven, vi skal levere, det gør vi gennem fagene. Ved at åbne fagene og åbne verden for eleverne på den måde. Vi skal ikke klare alle opgaver i hele verden. Det er jeg fuldstændig enig i, for så drukner vi. Det blev ordene i denne version, årets version af Højlunds forsamlingshus på Bornholm. Tak til Rasmus Kolby, til Mariette Riisager, til Anders Bondo og til Nomi Katz Nielsen. Og tusind tak til jer alle sammen. Tænker jeg, at regnen har hjulpet os lidt på vej med at få fyldt teltet. I er velkommen til at blive. Der er øl i køleskabet, og der er kaffe på kanden, og der er god mad fra Uberup Højskole i folkekøkkenet. Så tusind tak til jer alle sammen, og tak til de fire paneldeltagere.